for eksempel Anis Lauren Chalk Paint, Persian Green. Og så billeder, og så kommer en masse ting. Vi bruger alle Anis Lauren forhandler, vi bruger rigtig meget Pinterest. Det ved jeg ikke, om I kender det. Men det er som en billede, aktivt Facebook, men kun billeder. Og den er rigtig god til at få inspiration, synes jeg. Jeg har min hjemmeside med en masse af information med hensyn til box, mailing, alt muligt ting. Så indtil nu kan selvfølgelig spørge Tina, hvis Tina ikke er sikker på, hvad hun skal sige, så I kan bare ringe til mig. Eller du kan bare sende en e-mail til mig, så tager jeg det fra. Altså hvis det bare er en sådan idé, altså den der CC Caldwell. CC Caldwell. Ja. Har også gode videoer til idéer og sådan. Ja. Der er hende der, jeg kan ikke huske, hun hedder, hende lidt specielle unge pige med briller. Ja. Hende der maler, som står udenfor og maler møbler og sådan noget. Jeg starter med det her, jeg har brugt meget tid på at have det, men det kan jeg ikke gennemføre. Det har jeg ikke. Man sidder nærmest og venter på, hvad hun starter med hver gang. Ja, det er altid